velkommen på vegne af oplysningsforbundet DEO og Kontort Danmark til aftenens debatmøde, hvorfor presser EU Afrika. Formålet med mødet i aften, det er at blive klogere på den handelspolitik, som EU fører i forhold til især de afrikanske lande. Hvem gavner handelspolitikken egentlig, og hvad kan EU gøre for, at der bliver taget hensyn til ulandene i handelspolitikken? Til at debattere de spørgsmål, så har vi først og fremmest handels- og investeringsminister Pia Olsen Dyhr. Ministeren repræsenterer Danmark på handelsspørgsmålet i EU's ministerråd, og derfor er vi meget glade for, at du kan være med her i dag. Mødet kommer til at fungere således, at ministeren er på den første time, inklusiv spørgsmål fra ekspertpanel og fra salen. Efter pausen så er der så en time og kvarters debat i panelet, som består af teamleder fra brancheorganisationen Landbrug og Fødevare, Annette Klagmann, researcher i Corporate Europe Observatory, Kenneth Hård, og sekretariatsleder i Kontort Danmark, Lars Lindgren. Hver får først 10 minutter til et kort oplæg, og så er der så 45 minutters debat. Og ordstyrer er Knud Vilby, som er forfatter og debattør og mangeårig ekspert på ulandsområdet. Men først så vil jeg give ordet til handelsministeren. Tak for det. Når jeg nogle gange taler med ret store bogstaver for frihandel, på trods af ASF'er, så taler jeg om frihandel, det har jeg sådan set gjort siden starten af 90'erne, og imod de stigende tendenser, der er til protektionisme, hvilken vi især har været vidne til de senere år under den økonomiske krise, så er det fordi, jeg først og fremmest tror på, at fri og fair handel kan være en motor til udvikling, da det både er til gavn for vækst, arbejdspladser og forbrugere. Hvad angår udviklingslandene, så tror jeg, så er det et solidt økonomisk fundament, en helt afgørende forudsætning for en varig reduktion af fattigdommen. De skal have arbejdspladser, hvis de skal ud af fattigdom. For det andet, fordi jeg tror på, at fri og fair handel bringer stater og nationer tættere på hinanden, og det nedbringer risikoen for væbnede konflikter. Og for det tredje, fordi alternativ i sin yderste konsekvens er langt værre. Prøv at tænke på den onde spiral af protektionisme, der omgavede børskrakket på Wall Street tilbage i 1929. Jeg ved godt, at virkeligheden ikke er sort-hvid, og frihandel i sig selv ikke medfører bæredygtig udvikling eller en retfærdig fordeling af goderne internt til de enkelte stater. Det skal der andre og supplerende politikker til. Men det er en af de ting, der virkelig er bemærkelsesværdige, det er, at Kina for 20 til 30 år siden valgte at begynde generelle økonomiske reformer, og herunder nedbringe en række handelsbarrierer. Så har den økonomiske vækst i Kina accelereret, men den har også trukket mere end 300 millioner mennesker ud af fattigdom i Kina. Det synes jeg er tankevækkende. Men lad mig så vende tilbage til handel og udvikling. Det kommer formentlig ikke bag på nogen i det her lokale, når jeg siger, at den globale økonomiske landskab har ændret sig dramatisk de seneste 10 år. Det har haft stor betydning for handel, investeringer og udviklingspolitik, og dermed også den måde, vi tilrettelægger vores indsatser på. Tak skal du have, Rasmus. I kender selv udviklingen. Kina er nu verdens største eksportør efter EU og den tredje største økonomi efter EU og USA. Indien, Brasilien og andre vækstøkonomier har set en lignende positiv udvikling. De lande har i stigende grad formået at tiltrække udenlandske direkte investeringer, og flere af dem er blevet vigtige globale investorer, blandt andet i Afrika. Men det er ikke kun BRIC-landene, der viser store og imponerende vækstrater. Det er også afrikanske lande. Og de er stærkt repræsenteret blandt verdens hurtigst voksende økonomier, både nu, men også de kommende år. Vi snakker vækstrater til 7-8%. Her ligger der også nogle muligheder for bekæmpelse af fattigdom og for endelig at få Afrika til at indgå i international handel på en bæredygtig måde. Den stigende velstand og de øgede investeringer i Afrika skaber, selvom der er tale om små økonomier, det skal man nemlig også huske, det skaber arbejdspladser, og det sætter gang i en underskov af nye virksomheder. Det betyder ikke overraskende, at vi ofte møder udviklingslande, der efterspørger mere samhandel og flere kommercielle investeringer i tillæg til de eksisterende udviklingssamarbejde. De er ikke tilfredse. De synes ikke, det er nok bare med udviklingssamarbejde, de vil have mere.
Men desværre er det jo ikke alle udviklingslande, der automatisk får det samme gevinster ved øget samhandel. Ikke mindst de mindst udviklede lande i Afrika risikerer yderligere marginalisering. Og det er derfor vigtigt, at handels-, investering- og udviklingspolitiske tiltag løbende tilpasses for bedre at afspejle det nye globale landskab. På den måde kan de bidrage til, at også de fattigste lande kan udnytte internationale handel og investeringer til at skabe vækst og beskæftigelse. Her har EU et stort ansvar. Det er verdens største handelsalliance, den største handelspartner for mange udviklingslande, og som verdens største yder af udviklingsbistand. EU har gennem mange år været førende i forhold til at inddrage udviklingsperspektivet i vores handelspolitiske arbejde. Udviklingsperspektivet i EU's handelspolitik står centralt på tre områder. For det første i de multilaterale handelsforhandlinger i WTO, for det andet inden for EU's bilaterale regionale handelsforhandlinger, og for det tredje, når det kommer til EU's meget sådan unilaterale handelspræferenceforordninger, såsom GSP-forordningen. Men vi kan fortsat gøre mere, ikke mindst på landbrugsområdet. De multilaterale forhandlinger i WTO har fortsat høj prioritet, faktisk top prioritet for EU, som det også er det for Danmark. Og det selvom forhandlingerne om en stor og samlet pakke i Doha, udviklingsrunden, den såkaldte, og det kalder man den single on detailing, den er mildest talt frosset fast, og det er ikke almindelig frost, det er permafrost. Og stillestanden, den skyldes altså først og fremmest uenighed mellem de fremvoksende økonomier, med Indien i spidsen på den ene side, som stiller krav på landbrugsområdet, blandt andet ønsket om stockpiling, og især USA på den anden side. I øjeblikket er det næsten som om, de sidder og kigger på hinanden og håber, at en af dem blinker først. For snart 2 år siden i Genève, så blev der åbnet muligheden for, at man nu kunne gå efter delvise skridt, altså det, man kalder early harvest i artikel 47, og hvis man bare kunne nå dem og så aftale dem. Og der var håbet, at det så kunne brede bane vej for en senere og bredere løsning. Helt aktuelt, så forsøger vi nu frem til den 9. ministerkonference til december, at nå frem til en delaftale inden for Doha-forhandlingsrunden, og samtidig lægge spor for WTO's videre udvikling, for det har vi brug for, især med fokuset på udvikling. På kort sigt, så arbejder EU og Danmark for, at et sådan delresultat bliver så balanceret og så ambitiøst som muligt, og at det bliver så fordelagtigt for de mindst udviklede lande, som det overhovedet kan blive. En central komponent i en delaftale på Bali, for der finder det sted til december, kunne være en aftale om handelssættelse. Handelssættelse, det går i virkeligheden ud på at fjerne hindringer for varers bevægelser over grænser. Det er gennem forenkling blandt andet af toldprocedurer. Her bruger vi jo allerede i dag danske bistandsmidler for at hjælpe udviklingslandene i det, på det her område, og det vil jo også være et fokus, vi har, hvis der går en aftale med handelssættelse igennem, for udviklingslandene har brug for kapacitetsopbygning i forhold til toldprocedurer. Og et resultat inden for handelslæggelse vil være til fordel for alle WTO-lande. Det handler jo i virkeligheden om, at varerne kan passere frit over grænserne, og man oplever mindre besvær, både som, især som eksportør, og det er jo både afrikanske eksportører, som værende, det kunne være europæiske eksportører. Den økonomiske værdi af sådan en multilateral aftale om handelslæggelse gælder både for de udviklede lande og for udviklingslande. Det vurderes nu, at hvis den kan komme igennem, så vil det betyde gevinster på 40 milliarder US dollars globalt. Hvis det lykkes at nå frem til en aftale på det område, så vil den skulle følges op med yderligere elementer, især på landbrugsområdet, hvor der skal tages hensyn til udviklingslande og især de mindst udviklede lande. Der vil med andre ord formentlig også komme til en forhandling om elementer inden forhandling og udvikling og vedrørende de mindst udviklede lande, det man kalder LDC'erne. Her nu forhandler vi med om en overvågningsmekanisme og en række aftalespecifikke tiltag. Ja, der angår det, man kalder en LDC-pakke, altså med de fattigste lande, så venter vi stadig på et udspil fra LDC'erne. Det forventes, at en central del af det her forslag vil være 12 og kvotefri adgang for varer for LDC'erne. Her står EU godt, da EU allerede nu giver LDC'erne kvotefri adgang til alle varer, undtagen våben under den såkaldte Everything But Arms-ordning, EPA. Lad mig opsummere. På trods af de begrænsede fremskridt i Doha udviklingsrunden, så skal EU's første prioritet fortsat være at styrke det multilaterale system. Et stærkt WTO er afgørende for varetagelsen af udviklingslandenes langsigtede interesser, både i kraft af regelsættet og den markedsadgang, som WTO
reglerne sikre på verdensmarkedet. For hvis vi skal være helt ærlige, hvis vi ikke sørger for, at det bliver en global aftale, hvor udviklingslandene er nede, så finder de udviklede lande på at lave bilaterale aftaler, som ikke er til fordel nødvendigvis for udviklingslandene. Så bliver det de store drenges klub, og så glemmer man dem, der er små og sårbare. Udviklingshensynet indgår også i det, som vi kalder EU's bilaterale og regionale frihandelsaftaler. Det sker ved, at EU tager hensyn til partnerlandenes udviklingsniveau ved at tilbyde fleksible tilgange og overgangsordninger i forhold til markedsåbninger efter de enkelte landes behov og kapacitet. Everything but Arms arrangementet for de fattigste udviklingslande er en del af EU's handelspolitik, som Danmark lægger stor vægt på. Med fare for at blive lidt teknisk, men det starter jo med at sige, at vi er sådan lidt nørder herinde, så er EPR'erne en del af EU's GSP-forordning, der giver handelspræference til udviklingslandene i form af begunstigede handelsadgangsvilkår. Jeg vender tilbage til GSP'erne. EU's forhandlinger med landene i Afrika, Vestindien og Stillehavet om de økonomiske partnerskabsaftaler, altså det man kalder EPR'erne, er også en vigtig del af EU's varetagelse af udviklingshensynet. Da det netop er EPR'erne og ændringerne af markedsadgangsforordningen, som er et af de punkter, jeg bedt mig om at tale om i dag, så jeg bruger lidt tid på den del. Med tre indforståede forkortelser i to sætninger har jeg vist slået tonen an nu til en lidt mere teknisk diskussion. Jeg håber, de af jer, der ikke måtte være handel- og udviklingsnørder, I vil bære lidt over med mig, for det er faktisk ganske svært at snakke om, uden at blive ret teknisk. Men formålet med EPA-aftalerne, det har været at skabe de fornødne stabile forudsætninger for handel og investeringer for udviklingslandene i Afrika, Vestindien og Stillehavet gennem gradvis indfasning af gensidighed i markedsåbninger kombineret med økonomisk samarbejde, kapacitetsopbygning, udviklingsbistand gennem Cotonou-aftalen og fremme af regional integration. Gennem AVS-landets øget integration i den globale økonomi vil EPA kunne bidrage til fattigdomsbekæmpelse og udvikling. Og jeg mødte generalsekretæren for East African Community, Cecilia, på et seminar før jul, og der understregede han en anden vigtig pointe, nemlig at en forhandlet aftale for vores partner er bedre end en ensidig aftale, der også kan ophæves ensidigt. Så det her med gensidigheden er meget vigtigt for de afrikanske lande. EPA'erne åbner muligheden for betydelige stigninger i handel og investeringer og for øvrige gavnlige frihandelseffekter. Vi anerkender selvfølgelig også udfordringer, som gradvise liberalisering indebærer, og derfor støtter regeringen EU's forhandlinger og indgåelse af EPA'erne er fleksible og udviklingsvenlige. Når jeg så kommer ind på markedsadgangsforordningen, som jo også er knyttet til EPA'erne, så handler det om, at aftalen er lavet på en måde. Nu skal jeg prøve lige at være så teknisk. I virkeligheden er markedsadgangsforordningen et tilbud om, hvor at de her EPA'er, der er forhandlet, men ikke færdig underskrevet, at man alligevel har særlig adgang til EU's marked. Det er der en del lande, der har allerede i dag. En del afrikanske lande, en del i Vestindien, en del i Stillehavet. Nogle af dem har underskrevet deres EPA-aftale. Det har de blandt andet i Vestindien valgt at gøre, og det betyder så, at de har leveret det, de skal. De er rigtig glade for det. Jeg har blandt andet diskuteret det med den Dominikanske Republik for deres regering, fordi de har fået en gensidighed. De ved, hvad de kan forvente af EU, og hvad de i virkeligheden også kan levere den anden vej. Men dem, der ikke har underskrevet deres aftale, risikerer på et tidspunkt at miste deres mulighed for en særlig adgang til EU's marked. Hvorfor gør de det? Jo, fordi WTO er der sådan set en grundlæggende forståelse af, at hvis man giver nogen fordelagtigt adgang til sit marked, så skal det være under en eller anden form for aftaleordning. Hvis man ikke har en aftale, så er det jo ulige i forhold til andre, og så vil sige, så stiller man landene forskelligt. Så hvis vi ikke på en eller anden måde får sagt, at I skal underskrive på et tidspunkt, det kommissionen oprindeligt havde lagt op til, det var januar 2014, nu har man så forhandlet til oktober 2014, altså man ikke har underskrevet inden da, så mister man sine særlige muligheder. Og det er, fordi ellers ender vi med en WTO-sag, og WTO-sag underkender EU, og så er der slet ingen lande, der får adgang særlige partnerskabsaftaler i forhold til EU. Der er indgået aftaler med 37 AVS-lande, som er derfor, på grund af de aftaler, så har de altså fået 12- og kvotefri markedsadgang til EU for alle varer. Herunder landbrugsvarer. Det eneste ikke må, det er altså våben og ammunition. Og der er
15 vestindiske AVS-lande, altså afrikanske, vestindiske, stillehavslande, der har indgået komplette IPA-aftaler. Ja, der springer lige noget lørd over her. Men det, man skal være opmærksom på, det er, at man stiller jo i virkeligheden landene også forskelligt, fordi der er nogle udviklingslande, som jo har andre ordninger. Og det, der er vigtigt i det her regime, kan man sige, der er nogen, der har det, der hedder særlige præferencer i ESP-ordningen, hvor de har særlig adgang til det europæiske marked. De leverer på noget. Der er nogen, der har en EPA-ordning. Og man kan sige, at i virkeligheden er det her et flettet træ af forskellige muligheder for udviklingslandene for at få adgang til det, til EU. Det har man prøvet at levere på, også fordi man har været opmærksom på, at de fattigste lande står altså i en meget sårbar situation. Men hvis man ikke også efterfølgende leverer på det, så vil det betyde, at nogle af udviklingslandene bliver rigtig dårligt stillet. Fordi dem, der har fået en EPA, er så med dem, der har fået en GSP. Hvad bliver de stillet op mod hinanden? Fordi der er nogen, der har leveret, der er andre, der ikke har leveret. Så det er sådan set den helt store udfordring i øjeblikket, det er at sørge for, at der er gennemsigtighed i det her system, og at landene oplever, at de også får noget ud af det. Hvis vi ser på landene i Afrika, så tror jeg, det er en ny forløbig EPA-vareaftale med Mauritius, Madagaskar, Seychellerne og Zimbabwe i kraft den 14. maj 2012. Og det er sådan set den første aftale med de afrikanske lande. Det næste, der kommer, det bliver højst sandsynligt, tror jeg, med den østafrikanske tolvunion. Det håber jeg i hvert fald. Og det er jo et positivt signal i forhold til det generelle forhandlingsklima. Fire lande har altså taget skridtet til at ratificere aftalen, og deres markedsadgang bliver dermed ikke påvirket af, at man nu har ændret på, at der er en deadline i markedsadgangsforordningen. Cotonou-aftalen den udløber i 2020, og det er for tidligt at spå om, hvilken type aftale, der vil afløse Cotonou-aftalen. Ikke desto mindre så arbejder den her regering på, at økonomisk og handelsmæssigt samarbejde indgår med vægt i det fremtidige arbejde mellem EU og EU-landene. Det er altså ikke kun i de bilaterale forhandlinger med de fattigste lande, at udviklingshensyn indgår i EU's handelspolitik. Også når det drejer sig om EU's forhandlinger med mere avancerede udviklingslande og mellemindkomstlande som Indien og Malaysia, så indgår udviklingshensynet. På grund af de her landes høje udviklingsniveau og konkurrenceevne, så er EU's krav til dem også mere omfattende og mere ambitiøse. Og der er jo i dag nu et øget fokus på en differentiering af EU's handelspolitik, og det er en logisk konsekvens, at udviklingslandene er langt mere forskellige artet end tidligere. Det sidste ben i EU's handelspolitiske indsats, jeg vil berøre, er EU's generelle toldpræferenceadgang på toldpræferenceordning, og den bliver altså kaldt GSP-ordningen. Under danske EU-formandskab, så lykkedes det at opnå enighed om en ny GSP-forordning med Europaparlamentet. Og den træder i kraft her i 2014 og øger fokuset på de fattigste og mest sårbare lande med henblik på, at de skal drage mest mulig fordel af ordningen. Danmark arbejder også med udviklingsbistanden for handel og udviklingsdagsordenen. Vi yder handelsrelateret bistand op til 1,7 milliarder kroner årligt i det, der hedder Aid for Trade, der understøtter og supplerer de gavnlige effekter for de fattigste udviklingslande af et frit og åbent handelssystem. For vi ved jo godt, at det ikke er nemt for dem at leve op til alle de her udfordringer. Aid for Trade er sådan et samlet begreb for bistand og sikre og fremme handel og økonomisk vækst, og dækker derfor både landbrug, infrastruktur, energi, forbedring af produktionskapaciteten og produktivitet. Og det handler, drejer sig blandt andet om at øge de fattigste landes mulighed for at differentiere deres private sektor, og dermed også i virkeligheden deres mulighed for at eksportere. For udfordringen for mange af dem, det er jo, at de har en ting, de eksporterer. Et land som Botswana, der eksporterer kvæg, er jo ekstra følsomme, når de så et land et år oplever en eller anden sygdom i deres kvægbestand. Så rører de jo fra, lige nu er de kommet op i mellemindkomstland, så rører de jo bare ned igen. Så der skal ikke særlig meget til, og derfor er det vigtigt, at vi differentierer. Og så er der yderligere et par eksempler af udviklingsinstrumenterne, der falder ind og under den der traditionelle hat af handel og udvikling. Ansvarlighed og vækst skal ikke ses som hinandens modsætninger, de går sådan set hånd i hånd, og danske virksomheder er også gode til at udnytte det til egen fordel, men også til fordel for de afrikanske virksomheder. Vi har allerede gode eksempler på, at danske virksomheder med støtte fra Danida har etableret virksomhedssamarbejder, og via det bidraget til en bæredygtig produktion blandt andet af frugt og grønt. Med overførsel af viden og træning, så har man altså løftet kvaliteten til at opnå fair trade certificering og skabt
ansvarlige arbejdsforhold og en fast indtægt, især for kvinder, på grund af den stigende eksport. En eksport, der har været afsat for, at danske forbrugere nu kan finde økologiske cherrytomater fra Egypten, sukkererter fra Kenya og yoghurt med frugter fra Uganda på hylderne i danske supermarkeder. Og vi vil selvfølgelig gerne prøve at have flere eksempler, som, hvor vi bruger starthjælp for Anita, eller på anden måde skaber samhandel til gavn for de fattige og de fattiges vilkår. En af de ting, vi så ydermere har stillet, endnu et spørgsmål, vi har stillet, det er politiksammenhængen for udvikling. Og det er et andet vigtigt område, hvor Danmark presser på for at sikre udviklingshensynet i handelspolitikken. Politiksammenhæng for udvikling, det hedder sådan super nørdet, men det handler jo i virkeligheden for, at man mainstreamer det ind i alt, hvad vi laver. Når vi laver landbrugspolitik, at vi integrerer udviklingshensynet. Når vi laver handelspolitik og vores handelspolitiske strategi, som kommer lige om lidt, at vi har integreret udviklingshensyn. Og vi er opmærksom på det, og det har stor anseelse i Danmark. På udviklingsområdet så blev det jo understreget med blandt andet den nye lov om Danmarks udviklingssamarbejde, og at vores udviklingspolitiske strategi i retten til et bedre liv er det her hensyn varetaget. Og vi arbejder i øjeblikket i Udenrigsministeriet på en dansk handlingsplan for politiksammenhæng for udvikling, som bliver præsenteret senere i 2013. Den vil lave nogle konkrete strategilinjer og gøre det klart for, hvordan vi vil behandle det i Danmark. Det er vores klare holdning, at fokus inden for politiksammenhæng bør være på EU, eftersom det i langt højere grad er her end i Danmark, at konsekvenserne af eksterne politikker kan have negativ indflydelse på udviklingslandene. Men når det er sagt, så et fokus på EU, det kræver sådan set også, at vi handler nationalt. Så der bliver lagt op til nogle konkrete politiske målsætninger og prioriteringsområder for Danmark, men vi er ikke kommet så langt, at jeg kan tillade mig at fremhæve specifikke områder her. Men vi vil selvfølgelig identificere ud fra, hvordan vi forholder os til EU's egne fem fokusområder. Det er handel og finansiering, det er klima, det er fødevaresikkerhed, det er migration og sikkerhed. Og jeg vil gerne garantere, at handel og finansiering bliver et af dem. Inden jeg afrunder, og jeg beklager, at det har været lidt nørdet mit oplæg, men det bliver det altså lidt på handelspolitikken, fordi der er så mange elementer af den, så det håber jeg, I bærer over med. Men jeg vil gerne fremhæve, at vi også er optaget af, at dansk handelspolitik skal bidrage til at fremme overholdelse af menneskerettighederne og arbejdstagerrettighederne herunder de grundlæggende ILO-konventioner. Det kan opnås ved, at de rettigheder indskrives i EU's handelsaftaler, og eller i de parallelle, som vi altid har, når vi laver handelsaftaler, så har vi parallelle partnerskabs- og samarbejdsaftaler. Et eksempel på det har været vores frihandelsaftale med Colombia og Peru, hvor der netop har været udfordringer i Colombia på menneskerettighedssituationen. Og der har vi sørget for, at det indeholder nogle krav om, at man løbende skal forbedre menneskerettighedssituationen i Colombia, at man har en overvågningsmekanisme, og man har i virkeligheden en mulighed for at suspendere aftalen i sidste ende, hvis man ikke ser fremskridt i Colombia på menneskerettighedsområdet. Og det er sådan set vigtigt, at vi har den her form for bindende menneskerettighedsklausuler og et afsnit om bæredygtig udvikling, som dækker ILO's arbejdsstandarder til multilaterale miljøaftaler. Man kan sige, at vi har en anden udfordring fra blandt andet med Bangladesh i øjeblikket. De har så ikke en frihandelsaftale med EU, de har så til gengæld en EPA, en Everything But Arms aftale med EU. Og der har kommissionen jo på et tidspunkt været meget hurtigt ude at sige, at det kunne betyde, at man suspenderede EPA-aftalen med Bangladesh. Eller det her GSP, okay. De har en GSP-mulighed, en GSP plus, tror jeg endda, og om alle skulle suspendere det. Men udfordringen, hvis man gør det med Bangladesh, det er jo, at man skal være opmærksom på, at 80% af befolkningen i Bangladesh, de arbejder i tekstilbranchen, og der er noget, der virkelig vil sætte et land ud i fattigdom, så vil det da være at lukke Bangladesh ud fra det europæiske marked. Så tror jeg hellere, man må prøve at diskutere, hvordan virksomhederne er med til at løfte den arbejdsopgave, og ikke kun lade det gå være op til Bangladesh regering. Så er der så et andet eksempel på det her med overholdelse af menneskerettigheder. Det er den der GSP plus ordning for bæredygtig udvikling og god regeringsførelse. Hvis man er i den her ordning, så får man ekstra adgang til det europæiske marked, hvis man til gengæld påtager sig et særligt ansvar i forbindelse med overholdelse af 27 centrale internationale konventioner om menneskerettigheder og arbejdstagerrettigheder, miljøbeskyttelse og god regeringsførelse. Så
Konkurrencen om markedsandel vil ikke føre til et kapløb mod bunden på bekostning af miljøet, grundlæggende rettigheder i de fattigste udviklingslande, særligt på hovedet. Det var det, jeg ville starte med, og så glæder jeg mig til debatten. Hvad skal du have? Hvis ikke man kan sige, at du skøjtede hen over dig, det er mindst en ros, at du ikke gjorde det. Altså, jeg synes nok, du kom ned i mange ting, også selvom noget af det lød som bonusordninger fra et større multinationalt firma. Plusordninger, plusordninger osv. Så nu er det på den måde, at nu tager panelet plads herop, og det er Annette Klagmann. Jeg nævner det lige igen, Annette Klagmann, handelspolitisk chef i Landbrug og Fødevare. Det er Lars D. Gregersen, sekretariatsleder i Concord Danmark. Og det er Kenneth H., som kommer fra ATTAC, men som også kommer fra det, der hedder Europe, Corporate Europe Observatory. Yes. Der var den. Det er ikke nemt. Og du må selv fortælle mere om, hvad det indebærer. I kommer op her, og i de første kvarter giver I så kommentarer til handelsministeren. Og mens I kommer op fra den udnyttelsen, vil I sige én ting til dig, hvis jeg må. Du nævner de der økonomiske partnerskabsaftaler, EPA'erne, som er en af de mange på kortelser. Og det er jo, det fik du også sagt, det er jo dybest set, temaet her er jo Afrika, det er jo typisk set kun fire afrikanske lande, som efter 6 års forsinkelse har en fuldgyldig EPA, fordi det her startede for mere end 10 år siden i 2002. Den første tidsfrist, som så er blevet forlænget mange gange, det var i 2007, og nu har man så lige for nogle dage siden forlænget igen til efteråret 2014. Jeg tænkte på, når nu du siger, at verden har ændret sig utroligt i de der 10 år, så kunne man godt måske mene, at EU's tilbud til de her lande ikke har ændret sig nok, og det er måske en af årsagerne til, at uanset hvor herligt det er at få de der aftaler, som du siger, så strider det jo altså imod rigtig mange af landene, og synes ikke, det er særlig godt for dem. Og siger blandt andet det der, som du også var kort inde på, at handel jo ikke automatisk giver udvikling. Hvis ikke der er en hel stribe af andre forudsætninger også, så kan man komme i klemme, du nævner selv, de mest udviklede lande er i den risiko. Jeg vil sige, at vi har kigget meget på EPA'en, også for at se, om man kunne gøre dem mere fleksible, om der var andre elementer, man kunne tage op i EPA'en. Vi har da spurgt udviklingslandet selv, om hvad det var, de kunne forestille sig, der skulle til, for at vi kunne få EPA'en på plads. Fordi selve konstruktionen, selve ideen om at give lave økonomiske partnerskabsaftaler, er jo en god idé. Så kan man diskutere indholdet til konkrete EPA'er. Der har vi sådan set lagt op til, at kommissionen godt må være mere fleksibel i sin tilgang, og måske også være villige til at diskutere med de afrikanske lande, er fordi verden netop har ændret sig, at man kunne også kigge på betingelserne i EPA'erne. Og der vil jeg sige, der er vi ikke alle lige enige i Europa. Der er sådan set også et skel mellem de mere handelsliberale og de mindre handelsliberale, og især en økonomisk krise, så må man sige, at der er en tendens til øget protektionisme. Og det betyder så også, at man er bekymret i forhold til, hvor meget man skal give af markedsadgang. Og jeg det vil sige, at vi presser på, men jeg vil sige, det ligger ikke på den flade. Okay. Jeg kunne egentlig godt tænke mig lige at tage tråden op med det der med, at verden har forandret sig rigtig meget de sidste 10 år, fordi at jeg tænker jo lidt på den her Doha-runde. Hvad gør vi? Altså nogle af de store fødevarekriser, vi har set de senere år, kunne måske have været i hvert fald afdæmpet lidt, hvis det var, at vi havde haft et WTO, som rent faktisk kunne håndtere nogle af de hvad kan man sige, handelsmekanismer, som der er i verden. Men WTO kan ikke, altså helt konkret, det jeg egentlig gerne vil ind på, det er, WTO er skabt, Doha-runden, den kigger på, hvad gør vi for at undgå, at landene de barrikaderer sig mod eksport. Men det, som landene gør nu, det er jo, at de holder på deres fødevarer. Det er det, vi har set i Rusland, Indien og mange andre steder. Det er importrestriktioner, de laver. Og det betyder, at der bliver kæmpe store markedsfejl, fordi at lige pludselig så vil Rusland ikke eksportere sit korn, fordi det er tørke. Og så får vi nogle rigtig, rigtig store forskydninger globalt set, som gør, at varerne ikke flyder, som de skal. Så jeg tænker, hvad gør vi med den her Doha-runde? Jeg er godt klar over, at man lige set ikke kan lægge den i graven, men et eller andet sted, så forhandler vi om noget, som bare ikke er super relevant. Det er også nogle forhandlinger, som startede, da Kina var et helt andet sted. Vi støtter meget op om den multilaterale spor, men et eller andet sted, så er det svært at blive med at bruge kræfter på.
du snakkede om tilbage for 2 år siden i Genève, der håbede man jo på, at man kunne lave den der LDC-aftale. Det kunne man jo heller ikke. Altså, det er næsten krampagtigt. Og nu er det så på Bali. Kan du prøve at fortælle lidt om, hvad I gør, jeg har tanker omkring det her? Altså, vi havde et rådsmøde for nylig, hvor i Dublin, et uformelt rådsmøde, hvor blandt andet Pascal Lamy, den afgående generaldirektør for W2, deltog. Og han var også meget aktiv i forhold til at sige, I bliver nødt til at løse den op, og I er nødt til at finde nøglen til det. Hvis der var en nem nøgle, så tror jeg faktisk, at Pascal Lamy havde fundet den for længst. Han er nok en af de mest gravede internationale forhandlere. Men en af de ting, han sagde, som jeg har gjort mig i hvert fald en del tanker om efterfølgende, det var, at han sagde, EU er nødt til på en eller anden måde at skabe en alliance med Kina. Fordi Kina og EU er de regioner og lande i verden, der har brug for W2 allermest. USA og Indien har ikke på samme måde brug for det. Når man kigger på deres samhandel, på den måde de agerer, så har de ikke samme interesser i W2, som Kina og EU har. Og hvis EU og Kina kunne lave en alliance, så ville det også betyde, at Kina kunne presse Indien, altså de er jo i G77, de kunne måske presse Indien noget mere, og EU kunne måske presse amerikanerne. Det synes jeg er en interessant tanke. Jeg synes bare, der er nogle udfordringer i den, fordi der samtidig også er sådan et konkurrenceforhold mellem Indien og Kina. Så hvis Kina kommer og siger til Indien, at de skal gøre et eller andet, så kan det godt være, at Indien sagde, ja, fint nok, hej, vi gør det alligevel. Og i en anden boldgade, hvor man sige, at det kan godt være, at EU nogle gange har indflydelse over for amerikanerne, men det er jo ikke sådan, at amerikanerne vil fjerne subsidierne for eksempel til deres bomuldsproducenter, som jo vil være et vigtigt skridt. Altså det vil være et af de skridt, der virkelig vil få folk til at føle, at der var kommet gang i Doha igen. De 4 vestafrikanske lande, der producerer bomuld, både på en bæredygtig måde, men samtidig også på en måde, hvor der er mange mennesker, der kommer i arbejde, og det er nogle af de fattigste lande i verden, vil jo få ekstrem fordel af, hvis man bare fjernede bomuldssubsidierne. Det ligger ikke sådan umiddelbart på den amerikanske dagsorden. Så jeg vil sige, det er svært. Altså det er virkelig svært at finde løsninger, og det er det, der er problemet med den måde, man har bygget Doha op på. Det er rigtig godt, at man har så meget fokus på udvikling i Doha, men man har også sagt, at det er alt eller intet. Og på grund af den der alt eller intet-proces, så kan man ikke levere på nogle resultater. Tænk, hvis man havde lukket i 2005, det man var lavet frem til. Altså, jeg deltog selv i Hongkong, og jeg kan godt huske, hvor svært det møde var, men man fik faktisk leveret på en del ting, blandt andet i forhold til de fattigste lande. Hvis man havde lukket den der, så havde vi kommet et stykke af vejen. Brasilien havde været nødt til at sætte nogle af deres toldsatser ned. Norge af alle lande havde været tvunget til at sætte nogle af deres landbrugstoldsatser ned. At der er mange eksempler, der ville have betydet rigtig meget for samhandlen globalt, hvis man havde kunne levere der. Det kunne man ikke på grund af den single undertaking. Så vil jeg sige, at der er nogle globale spillere lige nu, som ikke har de store ønsker til, at Doha skal lykkes. Og derfor må vi sige, at jeg tror, det er vigtigt, at man ser, at Doha og W2 også lidt isoleret. Fordi W2 fungerer jo. Altså, når der er handelssager i W2, vi har jo blandt andet set adskillige sager rejst mod Kina, fordi de jo også kører det her eksportsubsidier og andre ting, så er kineserne fuldt sagerne. Nu har vi højst sandsynlig en sag på beding i forhold til Rusland, som har lavet nogle særlige afgifter på biler, der er importeret, som skal skrottes, som så også højst sandsynligt bliver dømt til det. Så alle, altså det fungerer, og det er det, der er farligt med Doha-runden, ikke er i omdrejninger, det er, hvis det ender med at smitte af W2 som system, og det så falder sammen. Jeg vil bare sige, jeg har ikke en let løsning. Hvis jeg havde en let løsning, så havde jeg leveret den på bordet, og jeg har prøvet at snakke med mange kollegaer rundt omkring i verden om det. Kenneth? Ja, vi skal først indrømme Knud stjæl det spørgsmål, som jeg synes er det mest oplagt, og det er, hvorfor er det så, at de siger nej, hvis nu det er sådan, at Pia Olsen Dyr og EU har alle de gode perspektiver for udvikling. Og jeg synes, i den sammenhæng, der synes jeg ikke lige frem, at det er fleksibilitet, der er det mest oplagte ord til at beskrive, hvordan EU har gået til. Så derfor, altså, jeg vil stikke lidt i, hvad det er for en fleksibilitet, du snakker om. Jeg synes, at det vi har set, det er, at AVS-blokken og herunder de afrikanske lande, næsten en blok har afvist det koncept, som er kommet fra EU. Der var en forklaring på, at det er trukket ud i mindst 11 år. Ikke? Der er en forklaring på, at det er, at vi allerede for 5-6 år siden havde den første runde, hvor EU måtte true med handelssanktioner for at overhovedet holde processen levende. Spørgsmålet er, hvad er det for en fleksibilitet, vi snakker om? Og i den sammenhæng, der synes jeg, at en diskussion, der var i Folketinget for nogle år tilbage, var interessant. Ud af det, der kom en liste på 5-6 forskellige ting,
hvor det danske folketing mente, at EU skulle udvise fleksibilitet. Det var sådan noget med, at toldreduktioner skulle ske i et socialt og statsfinansielt ansvarligt tempo, at man ikke skulle stille krav om investeringsaftaler, konkurrenceaftaler, aftaler på serviceydelsesområdet, at EVS-landene skulle have fuld mulighed for at beskytte sig mod dumping osv. osv., osv. Spørgsmålet er så, hvor meget af det her er egentlig gyldigt i dag? Er det noget, der bliver lagt frem af kommissionen som et tilbud? Fordi det, jeg ser, det er, at de aftaler, som man pt. Gerne vil have indført hurtigst muligt, strider lodret imod alt det, som Folketinget vedtog i 2007. Nu er det jo ikke sådan, at Folketinget beslutter, hvad EU leverer i forhandlingerne. Nej, men så, okay, så må jeg omformulere det. Ja. Er der stadig, er det her stadig et grundlag, du arbejder på, og er det noget, du rent faktisk kan bruge i det arbejde? Eller er det sådan, at kommissionen reelt er blevet sendt i byen med et meget løst mandat og bare en løs besked om, at der skal udvises fleksibilitet? For det første vil jeg lige sige, at EPA'erne er Christian Friis Bachs ministerressort, men jeg vil gerne svare. Det er slet ikke det, det er bare for, at jeg kan ikke referere præcis, hvad der er sket på et ministerrådsmøde i forhold til EPA'erne, for det ligger hos udviklingsministeriet. Men jeg vil sige, at det vi har faktisk lagt pres på dansk side, vi har kommet med ønsker til, hvordan man kan udvise mere fleksibilitet, blandt andet omkring toldreduktion, som er et af emnerne, som du læser op i forhold til vedtagelsen. Vi har hele tiden sagt, kan vi kigge på, er der nogle ting, der skal tage længere tid? Det kan jo godt være, at der er noget, der tager længere tid. Det kan også være for nogle af de østafrikanske lande, som jeg snakkede med for nylig, at de gerne egentlig vil have en længere, noget hjælp, økonomisk hjælp, til at kunne levere på for eksempel handelslettelse. Og det er vi jo lydhøre over for, altså vi diskuterer de her ting med dem. Danmark leverer som nok med mest i forhold til de øvrige EU-lande i forhold til Aid for Trade. Så det er ikke Danmark, der sidder og luskebusker i EU, og jeg bryder mig faktisk ikke om, at du sådan antyder det, at vi ikke gør noget, fordi vi har sådan set kørt den dagsorden meget offensivt, også i EU-sammenhæng. Samme gælder i forhold til, hvornår det skulle træde i kraft. Vi har ikke været dem, der har siddet og sagt benhårdt, det skal være i januar 2014, vi har ikke tænkt os at udvise fleksibilitet. Jeg har simpelthen bedt mine forhandlere om at sige, at vi skal finde fleksibilitet på det her område. Og så vil jeg jo ikke sige præcis til dig, hvad jeg har bedt mine forhandlere om at gå ned til Bruxelles og forhandle, men jeg vil fortælle dig, at det var meget fleksibelt, det jeg lagde op til. Tak. Jeg har to ting, jeg gerne vil sige, og nu skal jeg bare lige rådføre med ordføreren. Det ene er, jeg vil gerne udfordre dig først og fremmest på det her med GSP-ordningerne, som jeg har hørt, uden at vi skal fortabe os i bogstavsforkortelser, så vil jeg ikke mene, at den reform, der blev gennemført under det danske formandskab, faktisk er udviklingsvenlig. Men det andet er også, at jeg vil godt tænke mig at komme noget mere konstruktivt i forhold til den her handlingsplan for politikkurrens for udvikling. Men jeg tror, at byden over i to bare, hvis jeg kan få lov til at komme tilbage til det sidste. Fordi vi skal også lige have talt med en, og vi har ikke ministeren til længe. Okay, så tager vi en lynhurtigt. Den der GSP-reform, som blev landet under det danske formandskab, den mener vi klart er en indsnævring af udviklingslandenes markedsadgang til EU. Og det er der gode grunde til, at man har lavet den GSP-ordning om, fordi at, som vi har været inde på flere gange, verdensmarkedet har ændret sig meget, det vil sige, at Kina for eksempel står i en helt anden position nu og har for eksempel GSP. Problemet er, at hvis man kigger på resultatet af det, så er der 87 udviklingslande, der ikke længere ser ud til at få særlig markedsadgang til EU på samme vilkår som tidligere. Kina bliver inde på nogle produkter, mens lande, som nu prøvede sad vi at kigge på det her, Botswana, Namibia, Gabon, Mauritius og Seychellerne, er det, der hedder upper middle income lande, og derfor ikke kan få adgang. Det vil sige, den her reform mener jeg ikke, at den er blevet solgt som om den er udviklingsvenlig, og det der er godt ved den, det er, at den får de store nye økonomier til at miste deres adgang, og så kan de fattige få markedsadgang. Det mener jeg simpelthen ikke, der er dokumentation for. Der kan være nogle andre realpolitiske grunde til, at man har lavet og landet det kompromis, men så skal man bare kalde en spade for en spade, så er det for at lukke de nye konkurrencedygtige økonomier ude, men jeg synes ikke, det er udviklingsvenligt. Det er den første. Den anden er så i forlængelse af det samme omkring, at verden har ændret sig, WTO står stille. Hvad kan vi så gøre fra dansk side? Der mener vi, og vi er rigtig glade for at høre, at handel bliver et fokusområde i vores handlingsplan for politikkurrens for udvikling. Det vi mener, der skal ske der, det er, at vi skal have en dialog med regeringen og så andre stakeholders, som kan være interesseret i det, og så kigge på, hvilke konkrete tiltag i EU. Det kunne være en handelsaftale, hvor man kan sige, at der er et særligt udviklingspotentiale, og det må for så vidt også gerne være
nogle danske erhvervsinteresser eller hvad det er, en region, som er interessant, eller et handelspolitisk tiltag, noget aid for trade, hvor man kan gøre en forskel fra den anden side, for vi kan ikke gøre alting. Og det, der som regel sker med det her politikkurrence, vi har set i handlingsplaner både fra kommissionen og medlemsland, det er, at man skriver en masse pæne ting på papir, at nu skal vi lave nogle konsekvensanalyser, eller nu skal vi også være udviklingsvenlige eller fleksible eller et eller andet. Men det rykker ikke noget. Det vi håber på, det er, at der kommer til at stå noget konkret i den handlingsplan omkring konkrete initiativer. Det er klart, det kan vi ikke foregribe, men det kunne være rigtig dejligt for en tilkendegivelse for ministeren omkring, at man er parat til at indgå i den dialog, hvor vi kigger på en konkret proces med nogle konkrete målsætninger. Tak. Først i forhold til det sidste, ja, jeg synes sådan set, det er helt oplagt at have en dialog omkring det. Jeg kan ikke forestille mig, at den kunne blive til, uden at det var i dialog med interessenterne. Den ene del af den. Den anden del af det her bliver konkret. Altså, vi har lagt op til, at det skal være konkret, der skal være nogle konkrete indsatser, der skal være en konkret målsætning. Det må ikke være snak. Så den indrømmelse kan jeg også give dig, eller vi er enige der. Så vil jeg sige omkring GSP-ordningen, jeg er ikke enig med dig. Overraskende, så er jeg ikke enig med dig. Fordi når man kigger på, jo, det er rigtigt, der er nogle lande, der falder ud. Det her, det er korrekt. Men de lande, der så er i GSP-ordningen, de har faktisk fået mere adgang, end de havde tidligere. Det skal man være opmærksom på. Derudover, de lande, der falder ud, det er blandt andet Rusland. Det er blandt andet dele af Kina. Vi kommer til at opleve, at nogle af de rigeste udviklingslande er faldet ud. Til gengæld har de fattigste udviklingslande fået mere adgang. Det synes jeg sådan set er udviklingsvenligt. Så vil jeg sige, mange af de der 87 lande, fordi jeg fik lavet sådan et landskabskort, fordi jeg skulle se, når man, jeg blev også bekymret for nogle af de lande, da vi sad i forhandlingerne, og spurgte også, kan vi udvise noget fleksibilitet, kan vi gøre noget, og det gjorde man jo sådan set også i forhandlingerne med Europaparlamentet. Men vi prøvede at se, så er de dækket ind af andre ordninger. Enten er de dækket ind af en EPA-aftale, for eksempel Seychellerne, som du selv nævnte, har jo en EPA-aftale, eller så er du dækket ind af en Everything But Arms, som jo er endnu mere fordelagtig end en GSP-ordning. Eller også, så er der to lande, der er faldet igennem. Og det ene, det er Botswana, som jeg selv nævnte som et eksempel, da jeg indledte, fordi jeg er meget opmærksom på Botswana. De har en monoeksport, der er baseret alene på kvæg. De er meget følsomme, og problemet er, som deres regering også siger, bare fordi vi 3 år har ligget op i mellemindkomst, så bliver vi kategoriseret som det. Og det var en af de ting, hvor jeg selv spurgte, kan vi gøre et eller andet, og vi har simpelthen ikke fundet en løsning. Og så er der et andet land, og jeg kan ikke huske, det er Namibia, som også er faldet igennem. Men ellers er alle andre dækket af andre handelsordninger. Det synes jeg sådan set hører mere til billedet, når man diskuterer, hvor mange der er faldet ud, og hvem der ikke er faldet ud. Og jeg noterede mig, at de eneste, der ikke ville give mig et mandat i Europaudvalget på den her aftale, det var Liberale Alliance, det var fordi, de var sure over, at Rusland ikke havde GSP-adgang mere. Så det synes jeg også siger lidt. Jeg hedder Jost Havmark, jeg er nyuddannet jordbrugsøkonom og har skrevet speciale om tripsfleksibiliteter. Og jeg vil gerne spørge om de her tripsfleksibiliteter. Dem skal særligt, du ikke forklare, hvad er for noget? Tripsfleksibiliteter er optioner eller policy valgmuligheder i aftalen om intellektuel ejendomsret, som udviklede lande, herunder mindst udviklede lande, kan tilvælge, så fremt de ikke er under pres fra EU eller USA. Det er for eksempel Bangladesh i deres samarbejdsaftale med EU. Bangladesh er udelukket fra at benytte særlige regler på intellektuel ejendomsret for beskyttelse af planterettigheder. Og der vil jeg egentlig gerne spørge, om ikke det var en overvejelse værd, om ikke det var en indsats værd, at man fra ministerens side og fra ministerens kollegas side, Christian Friis Bach, som er ekspert på TRIPS også, at man fokuserede på en mere fleksibel tilgang, hvor man tillod udviklingslande i handelsaftaler med EU at benytte de eksisterende fleksibilitet af TRIPS-aftaler, i stedet for at forbyde dem, i stedet for at udelukke dem, og eventuelt også gav teknisk saglig vejledning for det her område. Tak. Nu har Bangladesh jo ikke en handelsaftale med EU. De har det, der hedder en GSP-ordning. Jeg kender ikke lige præcis GSP-ordningen for Bangladesh, så jeg vil gerne vende tilbage til dig med i forhold til TRIPS, så det kan være, at Nis så gerne vil forklare lige præcis i forhold til Bangladesh. Jeg vil bare sige, at det, der ellers ligger i handelsaftalerne, det er jo netop, at vi indskriver TRIPS-princippet. Jeg selv sidder og kæmper for det i forhold til handelsaftalen med Indien, som jo stadig bliver forhandlet, at Indien har ret til stadigvæk at producere det, der hedder lovligt kopimedicin. Altså,
Det vil sige, at man kan producere malaria-medicin, man kan producere AIDS-medicin, som så kan sælges til tredje lande, som jo ellers er det, der er patenteret og beskyttet, men lige fordi det er et udviklingsland, kan de få lov til at sælge det til for eksempel Østafrika. Det synes jeg er væsentligt. Jeg synes, det er vigtigt, at vi sørger for adgang til livsnødvendig medicin, og derfor har vi arbejdet på det her til aftalerne. Jeg beklager, at jeg kan ikke det i forhold til GSP-ordningen, i forhold til Bangladesh. Jeg vil takke anmod det kort, så vender jeg tilbage og skal nok svare. Hej, Mads fra Solidaritetsforeningen Afghanistan. Tak. Tak for oplægget, selvom jeg var sådan rimelig uenig i det hele. Ikke mindst den her dikotomi, som du stiller op hele tiden, hvor at det på den ene side er et rosenrødt billede af fri og fair handel, og så på den anden side en ond protektionisme, som lande udelukkende fører på baggrund af deres skumle egeninteresser. Og så ellers i gang med de tekniske forkortelser og alt det her. Men som både Knud og Kenneth både kom ind på, så har det her jo været meget konfliktfyldt forløb, og netop et tegn på, at handelspolitik er politisk først og fremmest. For det første og for det andet, at handel handler om meget mere end handel. Altså, ud fra dit oplæg, så virker det jo som om, at det bare er sådan en stille og rolig proces med at handle med varer. Men som du udmærket ved, så handler det jo om så meget mere. Frihandel handler, som jeg ser det først og fremmest, og som vores partner har givet til det, først og fremmest om at begrænse staters ret til at regulere i overensstemmelse med befolkningens interesser. Ja, sorry. Jeg havde lidt mere, men så jeg vil i tråd med de andre også stille mig lidt kritisk ved den her idé om, at EU-kommissionen er fleksibel. De eneste EU-kommissionen er fleksibel overfor, det er erhvervsinteresser. Men er det en kommentar, du har? Det er fint, jeg synes. Ja, jeg vil gerne kommentere på kommentar. Nu har vi en kommentar, så får vi en kommentar til kommentaren. Okay, go. Er det lige afsluttende? Var der lige en sætning, du ikke fik tage? Nej, okay. Jo, kald en spade for en spade om, hvad det er, I gør. Ja, men jeg synes faktisk, jeg prøver at kalde en spade for en spade. Jeg beklager alle forkortelser. Jeg skal nok sige de lange ord i stedet for. Når jeg snakker om fri og fair handel, så er det jo fordi, det er det, vi gerne vil fra vores side. Jeg har ikke sagt, at EU-kommissionen altid er fleksibel og fantastisk eller noget som helst. Det sagde jeg sådan set ikke i mit indlæg. Jeg sagde, at Danmark lægger pres på, at det her skal være mere fleksibel. Jeg er sådan set godt opmærksom på, at EU-kommissionen skal svare det, der svarer til 27 lande i EU. Prøv at sidde rundt om det der ministerrådsbord en gang, så vil du finde ud af, at alle har ikke samme interesse som Danmark. Jeg mener, protektionisme er skadeligt. Lad os bare kigge på nogle eksempler. Hvad sker der, når Brasilien i øjeblikket øger deres toldsatser på tekstiler til 120%? Hvem er det, der går ud over? Det er lande som Bangladesh, Cambodja og Vietnam, der ikke kan eksportere til Brasilien, og Brasilien vil beskytte deres eget marked og kun producere selv. Når Norge øger deres toldsatser på oksekød til 277%, på lam på 426, tror jeg det er, og på okse 330%. Bliver det så nemmere for Botswana at eksportere til Norge? Nej, det gør det sådan set ikke. Så man skal være opmærksom på, at dem, der er protektionistiske, det er som regel de udviklede lande, der beskytter sig mod udviklingslandenes adgang. Vi har det jo også i EU. Altså, man skal ikke være i tvivl om, at vores toldsatser på grøntsager og på landbrugsprodukter lige præcis er høj nok til, at man ikke kan konkurrere fra de afrikanske lande på lige vilkår. Fordi hvis man kigger på Nordafrika, så vil det være oplagt for dem at eksportere i langt højere grad produkter til det europæiske marked. De vil højst sandsynligt også være bedre og lækre og alt muligt andet. Det kan de ikke. Og der må vi bare være opmærksom på, at protektionisme er altså til skade for udviklingslandene. For udviklingslandene har allerede åbne markeder. De er jo nærmest, man kan jo nærmest gøre hvad som helst på de udviklingslandenes markeder. Og det er jo det, vi siger, det skal vi faktisk hjælpe dem til, styrke dem til, gøre dem klar til, og hvad er det i virkeligheden, de skal stå op imod. Det er derfor, vi bruger Aid for Trade. Det er derfor, vi kapacitetsopbygger regering. Det er derfor, vi i øjeblikket snakker med Skatteministeriet om, at de skal sendes folk for skat til Afrika, for at få dem til at opbygge skattesystemer. Det er fordi, vi tager alvorligt den anden del. Men det er jo rigtigt, hvad EPA'erne også siger til udlandet, at de skal sænke tolden på de varer, de importerer blandt andet fra EU. Ja. EU's varer får mere fri adgang, og det er noget af det, de bekymrer os. Ja, og så er der så rigtig lange overgangsordninger, alt efter hvad for produkter, vi snakker om. Men det er jo et af de elementer, hvor vi har sagt, at vi synes sådan set, EU burde udvise mere fleksibilitet, og lade der gå over flere år. Men vi styrer altså ikke EU alene. Sådan er det. Det kunne være fristende nogle gange.
Jeg hedder Martin Helge. Jamen, ja, det er meget forlængende, at vi siger om, at problemerne også er hos os med vores protektionisme. Ikke? Altså, der er de her dejlige citater, som gør tingene så dejligt enkelt i forhold til det her tekniske. En eller anden afrikansk minister, der står og siger, at hvis bare vi kunne sælge sukker til den pris, vi kan producere det til Europa, så behøvede I ikke give os ulandshjælp, så var alle problemerne løst. Altså, kan man komme videre i den retning, og så blander vi jo landbrugspolitik i EU og i Danmark ind i det, så bliver det rigtig besværligt. Men er der stadigvæk drive i de tanker, fordi jeg synes, der var danske udmeldinger og europæiske udmeldinger om, at vi skulle fjerne landbrugstilskuddet, og det går træt med det. Mit navn er Emil Skrædner, jeg læser international udvikling. De her lande, som vi snakker om og handler med, det er lande, som i har meget, meget høje andel af sultne folk, og samtidig er det lande, som har meget gode muligheder for at dyrke landbrug, og de gør det også, men de eksporterer alle deres varer. Altså, hvad hedder det, i invitationen til det her seminar stod der, at det her seminar ville handle om handel, der var fuldstændig urimelig. Vi så i EU en situation, hvor der var sult efter 2. verdenskrig, og vi lukkede vores markeder og producerede en hulsmasse fødevarer, og så burde vi have åbnet vores marked op igen, men vi kom op på fod igen. Kunne det ikke være en idé, hvis de udviklingslande, de kunne få lov til at lukke deres markeder og producere en masse fødevarer for at komme op på et niveau, så de kunne handle på lige fod med os andre? Ja, goddag, jeg hedder Anders. Det er for lige at komme lidt ind på noget konkret i forhold til det her udvikling og fattigdomsbekæmpelse, som vi snakker lidt om. Altså, hvordan kan vi gøre det konkret? Og hvis man sidder i den ene ende, altså i en afrikansk land, overfor sådan en investeringsmulighed eller en EPA-aftale, og så tænker man måske, hvordan kan vi sikre en vis lokal indhold eller local content, som man siger. Det kunne muligvis være et princip, man gerne vil fastholde eller promovere. Jeg ved ikke, om det ligger inde i de forhandlinger, I er i gang med. Sikrer man et vist niveau af lokal indhold, altså en vist procentdel af lokale ansatte, subkontrahering til nationale virksomheder osv. osv. Sådan som man faktisk kan styrke en vækst i givet land. Snarere end at man skøjler henover med at importere, man kan sige, både den intellektuelle arbejdskraft fra EU også. Okay Martin, hvis jeg starter med sukker. Altså en af de ting, vi jo i Danmark har presset rigtig meget på, og det gør vi sådan set stadigvæk, det har jo været at sige, at støtteordninger til landbruget, som i traditionel forstand er en rigtig dårlig idé. Det interessante er, at landbruget er enige. Altså, jeg er ikke i tvivl om, at dansk landbrug nok skal klare sig i en international konkurrence, hvis alle har lige vilkår. Men det, der er udfordringen, kan man sige, i forhold til sukkerproduktion, det har jo været, at det er nogle sydeuropæiske lande, der i øjeblikket producerer sukker. De synes ikke, de har en nem økonomisk situation, hvis du snakker med grækerne eller med spanierne. Og det er i virkeligheden der, vi står. Og det er hele diskussionen på landbrugsområdet. Jeg synes, der er sket meget i EU. Altså tilbage i 2007 med reformen der, fik man jo fjernet fra, at man direkte havde subsidier til produktionen. Altså, for det betød jo, at man producerede så mange kvæg, eller så meget hvede, eller så meget, fordi så kunne man bagefter sælge det og dumpe det, eller pres verdensprisen ned. Det er jo ændret. Så nu er det afkoblet for produktionen. Jeg vil sige, at jeg synes ikke helt, man kan tale om, at det er helt afkoblet, altså fordi jeg forestiller mig ikke, at landmændene sætter sig tilbage ved deres bord og smækker benene op på bordet og siger, at jeg ikke tænker mig at producere mere. Så på den måde hjælper støtteordningerne også på med hektarstøtte. Men jeg synes, vi er kommet et skridt af vejen. Og der er jo stadig pres internt fra. Der er også nogen, der ønsker, at det skal gå i en anden retning. I øjeblikket blev det jo foreslået, og det blev det på fødevareministernes møde, at der skulle indføres eksportsubsidier igen for europæisk landbrug. Det fik vi jo bekæmpet mest muligt. Jeg vil sige, der er et enormt pres på Sydeuropa, og hvor vi for nord må kæmpe imod. Og indtil videre holder dem. Jeg er ikke sikker på nødvendigvis, at det bliver ved med at holde. Jeg er helt enig med dig. Det ville være noget af det mest udviklingsvenlige, hvis vi kunne afskaffe mange af de her subsidier, fordi så ville de konkurrere på lige vilkår. Deres landbrug bliver jo ikke subsidieret på samme måde. Så har jeg så en udfordring med USA. Den skal man sådan set ikke undervurdere, som nok er dem, der subsidierer og bruger allerflest sprøjtemidler af alle landbrug i hele verden. Så er der det her med udviklingslande. Skal de ikke have lov til at lukke deres egne markeder? Altså hvis du spørger udviklingslandene selv,
Nu spurgte de der østafrikanske lande, de åbner jo op i øjeblikket, de laver jo 12 unioner, fordi de er interesserede i at få handel til at gå over grænserne, fordi de ved, det er en del af deres udvikling, og det styrker deres vækst. Det er også interessant at se, jeg tror i Danmark skal sådan Afrika lidt over en kamp, fordi, at, og det ved du sikkert godt, alle afrikanske lande er ikke ens, og der er sådan set nogle af dem, der virkelig ønsker at have åbne markeder, så de også har åben adgang den anden vej. Det kan godt være, at man kunne forestille sig, at i nogle perioder lande har behov for at lukke deres marked. Det er bare ikke det, vi hører. Og det er heller ikke det, jeg oplever i internationale forhandlinger. Det er altså nogle af dem, der presser allermest på, for at vi andre skal være mere åbne, at vi andre giver mere adgang. Og især i virkeligheden dem, man kan kalde udviklingslandene i den... Dem, der har klaret sig lidt bedre end de andre udviklingslande, altså lande som Brasilien, Indien og Kina, der presser de jo andre jo på for at få bedre adgang til deres markeder, blandt andet Indien. Så til Anders omkring local content. Altså i W2 må man jo ikke lave local content krav. Altså det må man ikke. Og Canada er lige blevet dømt i W2, fordi de har indført local content på vindmølleproduktionen i Ontario, og det har de fået at vide, det må man ikke, fordi det hindrer jo, altså hvis man skal være lidt kynisk, så er det danske underleverandør til vindmølleindustrien, der ikke kan levere til Canada, det vil sige, at vi mister arbejdspladser i Danmark, sådan en meget kynisk dansk betragtning på det. Men ud over det, så er der, jeg tror nok, der er nogle muligheder for dem, der har forskellige udviklingsaftaler, altså dem, der er i EPA og GSP'er, for at stille nogle andre krav og have nogle andre overgangsordninger. De skal ikke levere på hele W2-regelsættet for day one. Og det er jo også ideen med at have et særligt udviklingsfokus. Men hvor høj grad og hvor mange lande det er dækket ind af, det vil jeg gerne undersøge nærmere. Men det er jo et af elementerne, og det ved vi også betyder noget for arbejdspladser. Noget af det, Australien lige har afskaffet, for det er deres krav om local content. Og de har sådan set, nu er de jo ikke et udviklingsland, men de har den meget interessante pointe, at grunden til, at de har gjort det, det er fordi, de alligevel får en masse arbejdspladser, når der er nogen, der kommer og lægger produktion der. Fordi der er så serviceerhverv, der er andre ting i rundt om det, som faktisk kommer til at skabe arbejdspladser. Det element skal man jo også være opmærksom på, fordi krav om local content kan også drive nogle investorer væk, som ellers måske vil være interesseret i at lægge produktion. Nogle af de store vindmølleproducenter, de vil gerne have deres faste underleverandør, fordi de ved, at de kan levere tårnet, eller de kan levere nacellerne, eller de kan levere. Og det er de ikke sikre på, at de nødvendigvis kan få på det marked, hvor de kommer hen. Og der, på den måde bliver den der diskussion svært håndterbar. Men jeg kan godt forstå det der ønske om, at man skal skabe nogle arbejdspladser lokalt. Det tror jeg sådan set, vi alle sammen er optaget af. Tak skal du have, Pia Olsen Dyhr.